Du trader nu, så. Prøv lige at se. Nej! Prøv lige at tjekke din syn også der, mand. Total dårlig odds på at blive trader. Sidste gang er bedre på det. Ups. Det var et uheld. Hent et uheld. Ja, det var et godt uheld. Jeg prøvede at gå ind i et vindue, ikke? Jeg kunne ikke gå ind, fandt ud af, at der var et glas for. Det gør det også i virkeligheden. Nej, jeg vidste det! Sami, er du trainer? Ja, jeg er trainer. Fucking grim, mand! Du trader, jeg otter på, at du bliver trader igen. Iron Man, nu har jeg dig aldrig. Hej Iron Man, dejligt at se dig. Ej, men det er jo da helt fantastisk. Hvor er I gamle? Jeg vil gerne flytte dig, Christian. Du er faktisk Christian gamle. Kan jo ikke lade være med at ligge og være død på gangen. Det er sgu lidt. Du ligger lidt i vejen. Christian, du ligger lidt i vejen, når du ligger og dø på gangen. Det må du altså godt lige dø et andet sted. Ja, altså, det var sådan lidt lækkert, ikke? Ej, Wenix, du er også død på trappen på tæret. Det er altså ikke særlig godt. Nu må du altså lige Du skal ikke ligge op på tæret og være sådan fjollet. Ej, det falder ned af tæret. Ej, det gjorde min bag. Ej, hvor du er fjollebolle. Nu har jeg det aldrig. Skarns unge. Jamen, det er godt med det der guitarmusik. Det er sådan ikke lækkert. Og hvad, jeg kan være uret. Hvad? Det der ur. Sami, hvorfor rendte du rundt udenfor og væk herinde i varme hos os andre? Jeg var ovenpå. Nej, hvorfor du er ovenpå? Det er koldt. Nej, what the f***? Du er lige her. Jeg var ovenpå. Jeg er ovenpå. Hvorfor var du ovenpå? Hvad? Altid, når det er jeg spørger! Jeg elsker, hvordan Mario nødder det der. Oh my god. Spring i luften, spring i luften, spring i luften. Yes. Vi stor. Eksploderer. Eksploderer. Du var der, spring i luften, spring i luften, spring i luften, please. Jeg går ikke ind for, at der er skudt tilfældige mennesker, men da jeg har en tiltro til, at de rent faktisk er trader. Men tilfældet med dig, Sami, så er det virkelig bare, at måske på det begynder at gøre det. Nej. Ja, for du ved, Tanner-instinktet der. Nej. Ja. Tanner-instinktet, det er klart og tydeligt. Nej. Ja, Sami, jeg gør bare mit arbejde. Men jeg kan ikke finde ud af det. Og så skal jeg prøve. Undskyld. How to beatbox with Robin Samson and Lasse med hatten. First, you sound like a bomb. Boom. And then you do like brrrr, and then you do the THX. Oh, you know how to beatbox. Det over mig, hvor fedt det kunne være, hvis der er nogen, der laver den der, så er ikke... Jeg kunne tage dræb! Det er en... Jeg så godt, du drejede med den traders diske. Der var en, der kom til at dræbe en, det var en, der sad ved siden af, der blev skudt efter mig. Hej, folks. Okay. Er du trader? Nej. Og du er en bandicoot. Er du trader? Nej. Bandicoot er sød. Er du... Ved du hvad? Nej, hvad er du så lige nu? Hvad er du lige nu? Jeg er en børnesmoothie. Ja, det er jeg også. Okay, Robin, hvordan stager man til børnesmoothie baglæns? E-I-T... Hvor er jeg dårlig? Hvor er jeg bare dårlig? Jeg kan ikke finde ud af at stave pør. Jeg hader det der. Jeg kan ikke finde ud af at stave i sådan enkle bogstaver. Ej, det er så uheldigt. Det værste, jeg er ikke trader. Nej, og det var jeg heller ikke. Det siger de alle sammen. Du var ikke trader, jeg var ikke trader, jeg blev skudt af en innocent, så det vi er bare... Vi er ofre af en stor konspirationsteori.
Ja. Børnesmoothie-pakken. Yes, børnesmoothie. Hvem er der prøver at kaste granater herinde? Kan vi kaste en ildgranat under, så kan vi brænde, så kan vi lave kogt kylling? Daniel, bliver med at kaste granater herinde, og der brænder herinde. Kan vi lave kogt sammen? Ja, kan vi lave den, så kan vi have en steak put. Jamen, det er jo tv-køkken for os alle sammen, ikke? Ja, da, velkommen til tv-køkken. Der er et special, der bliver stegt sammen med sovs. Det er mest dystre og bist... Velkommen til kannibalkøkkenet. I dag skal vi spise en helstegt svæske. Det er også kendt som en sammebøk. Ja, velkommen til Robin Hass og Lasse med Hattens tv-køkken. Jamen, det er jo dejligt. Okay, vi har valgt... hold kæft. Jeg har altid snudt en lille bitte smule hjemmefra, og så simpelthen lave det hele på forhånd, så ja, bon appetit, ikke? Ja, fordi hvis vi viste, at vi laver kannibalmad på TV, så tror jeg altså, vi ville blive, du ved, pull the plug. Jeg tror altså ikke, vi fik lov til at være på TV længere. Jeg tror ikke, vi fik lov til at være på TV længere. Så lad mig forstå det korrekt. Det er helt i orden at lave sådan en sammikylling, hvor der er, man bare sådan tænder ilden og bare lader den brænde derinde. Men det er ikke okay at putte en sentry udenfor. En borskik, eller hvad? Totalt dårlig borskik, jeg vil ikke også på det. Hvorfor og... den har tændt ind til igen? Hvor er der sentry dårligt? Det er Lasse skyld. Nej, jeg synes, det er dig. Hvad er mig? Jeg kan lide den der. Altså, Lasse har puttet sentries de sidste 5 gange. Derfor er der også Lasse den her gang. Det er svæske, der er traitor. Nej, det er ikke. Jo, det er. Det er Lasse, der er det. Du er traitor, svæske. Det er Lasse, der er traitor, svæske. Kan du stave til børnesmoothie, bare lidt? Ja, svæske, kan du godt gøre det? Nej. Det kan Lasse, ikke, kan du stave til børnesmoothie, forlæns? B-R-N-E S M og U A S. Okay, ja. Jeg var sådan lige, ja, okay. Nej, hvorfor skal du også være traitor? Hvad? Hvorfor må jeg ikke genopleve dig? Jeg var ikke traitor. Men hvorfor? Nej! Hvad laver du? Jeg genopleve dig, så jeg kunne dræbe dig igen. Sadist? Ja. Ja. Det du har vist meget ret på, den svæske. Jeg tror altså, du... Jeg tror godt, det man kan sige, du bliver rigt. Altså... Wow, hvad skete der? Jeg flashbangede ham. The flash... Oh! Var du traitor, Robin? Ja! Jeg kan godt lide, at du ikke kunne se det. Du kunne bare kigge i listen, så kunne du se, at jeg var det. Du var også derfor, jeg bare tænkte sådan, at jeg skulle bare skylden på dig, fordi nu tror svæske ikke, det er mig længere. Jeg vidste hele tiden, at du var traitor. Blev ved med at sige det. Hvorfor tog du din bubu? Dude, ikke for noget, men det er super, super, super meta-strategi, at det er, at jeg beskylder dig for at være traitor, du beskylder mig for at være traitor, når vi begge to vi er det. Ja, ikke? Det var virkelig godt. Det er virkelig, virkelig godt gennemtænkt. Bortset fra, at du bare snakker, ej, var du traitor? Sådan, den del var så ikke så god. Det klipper vi væk. Det fikser vi et post. Vi fikser det post. Oh, I begge var traitor. Ej, yes. Okay, ja. Godmorgen, hver guy. Nej! Det er det, der var funny. Hvad foregår der? Jeg skød bare ind i de der... Oh my god, jeg har fået den epic, mest epic ting. Prop kill ting. Så der, de der... Dem så ikke? Og så en shotgun, sådan her. De der dem, så det er sådan en shotgun. Hvad snakker du om? Nej, jeg skal ikke stå i nærheden af den, når du gør det. Du er syg på den. Kan se, sådan. Det er en helt normal kuffert, og så var en shotgun. Den stærs. Jeg skød 500 med den ene af den. Robin, hvorfor? Det... Hvad? Hvor er I henne?